Hvis de er taget med net mellem den 19. februar og den 20. marts, er de fisk. Det er egentlig utroligt, de nåede at blive født inden den 20. For de ved faktisk aldrig rigtigt, hvad de vil. Udskyder alting, hvis de kan komme afsted med det. De har næsten ingen viljestyrke, og de er meget længe om at træffe en beslutning. På den anden side kan man også let få dem fra det med det samme. Kom ind! Jeg er allerede inde. Ja. Undskyld, jeg så dem ikke med det samme, forstår de? Jeg vidste heller ikke, at jeg var her. Jamen, det var ikke så godt. Du skal lige høre her. Jeg skal lige stille nogle spørgsmål, ikke? Hvad synes de bedst om? Det ved jeg ikke. Hør nu efter, ikke? Altså... Jeg er helt forpustet. Nå, jamen, så må vi hellere hvile os lidt, altså. Hør nu her. Jeg er helt rundtasset. Hør nu her. Hør. Hvad synes de bedst om? En hund eller en kat? Spørgsmål. Hvad synes de? Ja, nu har jeg selv en hund derhjemme. Det kan jo... Hund? Men de er jo ikke så nemme at have med at gøre. Man kan jo godt have lidt... Kat. Nancy, så kan jeg ikke undre, det godt lige sådan nogle små ture. Hvad synes de så? Det er en hundkat.